Velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået to spørgsmål, jeg gerne vil slå sammen her, fordi det ene er egentlig svar på det andet. Men jeg har fået spørgsmål fra en, der hedder Lasse Bender, der skriver: Hej Kasper, hvorfor tror du, du er blevet så populær på YouTube? Og så kommer et andet spørgsmål her, som egentlig er svar på det. Så kommer fra Evil Homer 15. Hej Kasper, hvorfor er du så ærlig? Jeg tror godt, folk de kan lide at se mine videoer, på grund af, at jeg er ærlig. Og hvorfor jeg er så ærlig? Ja, hvorfor skulle jeg ikke være det? Altså, hvorfor skulle jeg holde nogle ting tilbage? Så hvad får I ud af at se mine videoer, hvis jeg ikke er ærlig? Så jeg håber, at det var et svar på en måde på jeres begge to spørgsmål. Og I kan stille flere spørgsmål hernede, hvis I har lyst til det, og abonnere herop. Så hej!